Hey, hvad så, Bilf? What's poppin'? Er vi klar til at spille, eller hvad? Ja, vi skal bare lige passe på. Fordi der er fans in the area. Og de er stive. Nej. Hvad skal vi så gøre, Bilf? Og klokken er kun 6. Nej. Ej, vi skal ringe til en dude, så vi kan komme ind. Og nej, vi skal også lige fortælle, hvad der foregår. Bilf, kan du ikke lige fortælle, hvad det er, vi kommer ja, til? Ja, vi spiller om en time og et kvarter. Vi er i lidt god tid i dag. Ja, på Varmdrup. Play-on Festival. Det handler egentlig bare om at drikke rigtig mange bajer, og også gør det, selvom du er 13. Fakt. Jamen, den her festival, den bliver nok lidt spicy, tror jeg, fordi sådan, vi spiller kl. 19.15, hvilket der for det første er her ekstremt tidligt. Og så er vi også bare begivenheden, hvor der står sådan, tag alle dine venner og hele din familie med. Så vi, det er måske sådan lidt en familiefest, jeg ved ikke lige, hvad der foregår. Men det er udendørs, så det bliver sjovt igen, og det er fucking godt vejr. Så det er sådan, de har lige valgt at placere den her festival den dag i hele september, hvor der er bedst vejr. Nemlig genialt move. Hej dreng. Hej dreng. Hej dreng. Hej dreng. Det er til dag. Det er til jer. Jeg tager den her, ikke? Tak. Skal vi tage den? Kunne du have den her? Nej, du har det til jer. Okay. Tak, bro. Okay. Okay, skal jeg ikke sige et eller andet sjovt? Altså, ellers skulle vi jo prøve at lave noget. Jeg har lige taget snus før, og så tager jeg det. Åh, det er en køj idé. Ja, det er genialt. Mads, altså, det er ikke særlig stærkt, vel? Nej. Der er lige kommet nogle fans om. Det er det Mads. Han siger, han har aldrig prøvet snus før. Så vi tænker, vi lige laver en lille prank med Mads, hvor vi lige stikker en skive op, og så ser, hvordan han har det. Det er bare sådan en lille... Det er en slim, der er ikke meget en. Fuck, det duster godt. Ja. Mm. Ja, det er godt. Er det god med det, ja. Shout out, Mads Clausen, 1-2-3 på snap. Ja, gør det, han er 4. Eller ja. Der er så 42% drenge, der ser ham, så ser også. Oh fuck. Men drenge, I må også gerne sende nogle nudes til ham. Ja. Ikke? Ja. Shout out NFCA, du ved, Oscar Andersen, Jonas Svind, alle boys. Gang. West Coast shit. Altså, jeg kommer med på YouTube. Ja, for fanden, du skulle lige tage snu. Hey, kan vi ikke lige tage et billede? Jo. Altså, jeg har altid billede hende derovre, så kan vi ikke prøve at få et kys med? Jo. Content. Story of my life. Jeg har aldrig råd for, men snus, det er fucking godt, ja. Er din mor 42? Ja. Hvad er ens nummer? 28, 89, 31. I ringer bare, drenge. I ringer. Jeg elsker dig, Geo. Geo! Må man hilse på dig? Ja, det er sådan. Geo! Disco,
silikone pakker dem der lige. Hold lidt nærmere, baby, jeg vil lave motorbåd. Jeg vil se dig på, jeg vil se dig helt fuld. Peter Patter hopper rundt i rytmen til den pass. Når min Michael Kranz. Hej drenge! Hej! Hvor længe har I ventet på, at vi kom i dag? Hele dagen! Hele dagen. Jeg har stået og kedet os og gået rigtig for alle andre. Jeg har hørt noget om, at jeg stod der stort set siden i morges, ikke det? Jo. Det er fandme dedikation. Så nu er de her drenge, de kommer ud backstage, fordi at... Det er de skulle fortjent. Er det rigtigt? Og nu skal de med på bloggen. Vi har lige skrevet... William må lige prøve at se. Jeg har lige skrevet en autograf på nogle vans her. Jeg har lige underskrevet de der vans der. Okay, jeg vil også have dig. Min underskrift er så grimt, men I må gerne få den lige. Det er sort i forvejen, det bliver lidt svært. Det er også ham her først. Er det også det? Må jeg få et billede? Ja, det må du gøre. Det er magisk meget. Jeg har fået mega mange nip i ryggen. Har du det? Ja. Må jeg få et billede? Ja. Er du drenge, hvor gammel er I? Jeg er 10. 9. Fylder snart 10. 2. 4. klasse. Ja. Han går i fjerde. Han går i fjerde. Det er sindssygt. Same. Og hvis I ikke er abonneret, så gør det lige. Like og subscribe. Kan I ikke lige sige merch link i bio? Merch link i bio. The showdown. Lige nu skal jeg også tage sten, saks, papir med ham der, den frivillige, der har været der siden i morges. Og jeg ved stadig ikke, om vi skal sten, saks, papir om, men det finder vi ud af. Hele Jesu Brødkanalen. Hele Jesu Brødkanalen. Ekstremt. Ja. Han får vodkaen, hvis du taber. Okay, du får vodkaen, hvis du taber. Det er aftalen, ja. Bedste ud, 3. Det er nu. 3, 2, 1, nu. Geo, ikke fuck det op. 1, nu. 3, 2, 1, nu. 3, 2, 1, nu. Nej. Okay. Tag dig sammen, Geo, din fucking... 3, 2, 1, nu. Nej, nej, nej. 3, 2, 1, nu. Vigtigt, Geo. Okay, der er lige nogle børn herude. Det er 5 børn. Hallo, sig hej til bloggen. Hej, Jonas. Hej. Så nu skal vi snart til at køre hjem. Det var griner nok, har I været med? Spillet Magic, du ved. Vi skal lige... Ja, det er faktisk ret griner, ret god koncert, synes jeg. Ja. Og mange søde små børn. Jeg gav et kondom til en lille dreng. Jeg ved ikke, om det kom med på videoen, men det var rimelig grineren. Så It's a rap. Vi skal hjem nu. Ha' det godt. Taber. Ja, så. Nå, skal vi skrive vildt? Ja, fuck det lort. Ah, fuck det lort. Det er løgn. Jeg er stor fan.
NFCA.